Goddag og velkommen til chilismagning med Chili Johannes. Og jeg har i dag Sonja med som gæst. Velkommen til. Tak. Og vi skal jo smage nogle lækre chilier her. Ja. Vi har Det ser sådan lidt spændende ud. specielt at vælge imellem. Og Hvad er det for nogle chilier? vi har chili lakrids. Ja. Det er en faktisk meget karakteristisk chili, der smager af lakrids. Okay. Og så har vi en habanero. Og jeg har kun taget en habanero med, fordi jeg tænker, at vi skal dele den, og alternativt skal vi have en af hver af dem her. Ja. Okay. Og så noget, du har også noget med ved siden af, udover det. Ja. Ja, fordi det er jo den 8. december i dag. Og det er sådan så, at jeg har altid hørt, at chilier, de smager bravende godt med lakrids. Så det synes jeg faktisk, vi skal prøve af. Og nu siger du faktisk, at den her chili, den hedder chili Lakrids, ja. Så derfor så synes jeg, at vi skal prøve at dele den her i to, den her lakridspibe. Og så Spise chili sammen. spise en chili hver. Hvad siger du til det? Yes, men så tager vi det. Så lægger vi lige... Så hvis du skærer, Jeg skærer, lægger vi lige den her. Først skal man skylle dem, det er altså meget vigtigt. kan du skylle helt ned til toppen? Så jeg kan få det ned i. Det er altså meget vigtigt, fordi kan være bakterier på. Habaneroen, der lægger vi lige til siden. Ja. Jeg har aldrig nogensinde prøvet at spise en hel chili før. Og så gælder det jo om at spise den hele chili. Man skal smage Er det ikke rigtigt. noget, man skal også have kernerne med? Jo, nu gør vi lige sådan her, fordi Okay. chili, det er jo chili lakrids, den er ret stærk smag. Okay. Vil så den her i to også? Ja. Så skal man spise en halvdel imens man spiser chili. Godt. Så kan I se, hvad menuen står på. Jeg kan sige, at jeg er nervøs nu. Godt. Skal vi prøve? Ja. Bottoms up. Glædelig 8. december. Skål. Skål. Det bliver en ordentlig mund. Ja, men man kan bare tælle i bidder, ikke? Det er godt at tykke rigtig godt igennem. Jo, det er sådan. Okay. Nu kan jeg sige, at det er en meget god sammensætning. Vi smager sådan lidt. Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal forklare det. Jeg tror heller ikke, jeg smager så meget på det lige nu. Fordi jeg begynder at savle meget. Og nu kommer vi lige til at suge noget af mit savl. Det var faktisk lidt stærkt. Nu kan jeg også blive stærk. Nu. Men det brænder kun sådan lidt. Nu begynder jeg sådan stille og roligt op på et tål. Nå, hvad har du så med det? I øjnene. Jeg har hørt noget om, at vand og fuck ikke rigtig hjælper. Og det er jeg værd med. Jeg har noget mælk til dig. Det siger han kun, fordi han vil have det til ham selv. Og det er stærkt lige nu. Ja, du mærker sådan op i hovedet nu. Jeg begynder at summe. Hele min mund den er sådan bedøvet. Og nu begynder jeg at pippe, altså sådan, begynder sveden sådan at pippe lidt frem. Ja. Men kan du smage den stærke chili lakridssmag? Kan du mælk, det hjælper? Det var sådan... Det var faktisk dejligt. Der kom en tåre der. Ja. Men i alle fald, tak fordi du kom. Tak fordi du var min gæst i dag. Hvad er det bevis på? Du er en bevis på, at det ikke... Det er umådeligt. Det er umådeligt svært at være hele Danmarks lakrids pibespiser. Den er faktisk lidt hård, ja.
Følg med i morgen, hvor vi skal smage citron og chili sammen. Tak for i dag.